Til dette program har magasinet været en tur i Østrig, Italien og Sydtyskland. Det er sådan, at når vi tager på tur, så har de altid et mål. Vi kører ikke bare for at køre, og det gjorde vi heller ikke den her gang. Vi var en tur rundt i Østrig med nogle af vores trofaste læsere. Tre af dem vil godt fortælle lidt om dem selv og deres motorcykler. Vi har Jeppe med, som kører Bandit 1250, og Jan, som kører Kawasaki Versus 650, og Thomas, som kører den lille Yamaha enstamper på 660 kubik. Alle tre vil lige hver især godt fortælle om deres motorcykler, om netop deres valg. Jeg har en Suzuki Bandit 12,5, som jeg købte sidste år. Det er en dejlig maskine, allround egenskaber. Den er lidt tung, men man mærker det kun, når man skal buksere rundt med den. Når man først kører, så er den meget velafbalanceret. De ting, jeg er allermest glad for, det er motoren med det enorme bundtræk. Og de meget neutrale køreegenskaber. Det har jeg været lidt træt af, det er styret. Standardstyret fik jeg hurtigt skiftet ud med et lidt bredere styr, hvor jeg kom lidt fremad. Andet jeg har været lidt træt af, det er forkaften, som jeg synes, hvis man kører rigtig frisk, så dykker den meget og bunder meget ud. Mit navn er Jan van Arkens. Jeg er den lykkelige ejer af den her Kawasaki Versus 6,5. Inden jeg købte den her motorcykel, der startede jeg med at købe en Hayabusa. Suzuki Hayabusa. Den havde jeg i 3 år. Det var faktisk fint nok. Jeg gik så ned i størrelse, så købte jeg en Kawasaki ZX-10, som jeg var svært utilfreds med. Det var ikke noget for mig. Det er sikkert noget for nogle andre, men det passer ikke mig og min kørestil. Jeg hedder Thomas Frederiksen. Min motorcykel, det er en Yamaha MT-03, som står her. Det er en 2009. Jeg købte den sidste forår brugt. Let brugt, kan man sige. Fordi det var et rigtig godt tilbud på brugtmarkedet. Og jeg stod og manglede en motorcykel. Jeg ville ikke have en gammel brugt motorcykel. Og jeg havde 50.000 at gøre med. Så det blev den her. Jeg havde ikke prøvet den, inden jeg købte den. Men jeg er kun blevet positivt overrasket. Noget andet, som det er jo en naked bike, jeg har købt, som er, kan være hård på motorvej. Og derfor har jeg købt en lille vindskærm, som ikke ser ud af meget. Men den gør, at det er tåleligt at køre 130-150 på motorvejen, hvilket er... kan være en fordel en gang imellem, men stadigvæk man får fartvinden ind. Efter det så købte jeg en Yamaha FZ1. Og den havde jeg også i 3 år, men kørte kun 6.000 km på den, fordi det var heller ikke mig. Derefter valgte jeg denne her motorcykel, som jeg købte sidste år og har givet 85.000 kroner for den. Og af de 4 motorcykler, jeg lige har nævnt, der er det den, jeg har været mest tilfreds med. Det er en super lille pendlermaskine. Jeg bruger den hver dag til at få arbejde. Den kan også køre herned. Den har nogle fordele og ulemper selvfølgelig. Fordelene, det er vægten. Det er motoren. Den sidder lige derinde. En enkelt cylinder. Det betyder 660 kubikcentimeter, 48 heste. Det betyder temmelig meget temperament. Det er både en fordel og en ulempe, men det er i hvert fald charmerende. Af andre ting, jeg har fået skiftet, så har jeg skiftet originaludstødning med en MIV-potte. Det var primært visuelt, fordi at standardpotten ligner noget, der fylder halvdelen af maskinen, og så lyden er selvfølgelig også væsentligt bedre. En anden ting, jeg har fået sat en hogger på, og det er også det visuelle, at det ser pænere ud, og så sviner det ikke så meget, hvis man kører i regnvejr. Af andre ting, jeg har sat på, det er skotøjler, automatisk kædesmøring, hvilket er rart, når man som mig kører 15-20.000 om året. Fordelen med den her motorcykel for sådan en kører som mig, det er, at den er god til at svinge. De andre var brugt jeg udelukkende til at køre lige ud med. Mine evner rakte ikke til at køre sving med de maskiner. Den går langt på literen. Den kører langt mellem service. Og den har været virkelig en fornøjelse at køre på. Ulemper. Nu står vi godt nok hernede i Italien. Jeg har kørt hele vejen herned. Men det er ikke der, den har sin force. Helt sikkert. Motorvejskørsel, det kræver lidt tålmodighed. Og jeg må ærligt indrømme, jeg er rigtig glad for den. Det fås ikke meget bedre til prisen, vil jeg sige. Der findes bedre motorcykler på markedet, men til prisen vil jeg sige, det er noget af det bedste, man kan få. Jeg købte den for den lille sum af 85.000 kroner, og jeg er meget, meget, meget tilfreds. Det eneste, jeg har været utilfreds med, det er omkring kåbeglasset. Det er, at det originale er meget lille. Så jeg har udvidet den med det her touringglas, som det nu hedder. Ellers er der ikke rigtig noget at komme efter. Jeg har kørt nu 5.000 km uden et eneste problem. Derudover så er der ikke så meget negativt at sige om den, udover måske
Sådan noget banalt som at tjekke olie, det har været nødvendigt i starten på den. Og det er tossomt smøring, og det betyder, at det er utroligt besværligt at arbejde med. Det bedste, jeg kan sige om den, det er nok faktisk, at jeg har haft 3 motorcykler, og jeg er først rigtig blevet hooked på at køre motorcykel, efter jeg fik den her. Og det helt store mål, det var, at vi skulle ende ned ved Garmisch-Partenkirchen, hvor der igen i år blev afholdt BMW Motorrad-target.